altså, i dag er endelig dagen. Vred, angst, misundelse, afsky. Kom nu, han skal til at begynde. Bare rolig. Jeg har undersøgt alt, hvad der kunne gå galt, og jeg har totalt styr på det. Wow, Angst, hvor er du bare sej. Jeg ville ønske, jeg havde det samme overblik som dig, altså. Har vi taget det slips på med den jakke? Hvem fanden har godkendt det? Må du simpelthen stoppe. Vi tog det første, og vi tog det bedste. Desuden, så var der blod på skulderen for sidst, og det er fucking fedt. Så rolig nu, begge to, ikke? Se, nu starter han. My fellow Americans. Var det dejligt at se jer. Skønne mennesker, kønne mennesker. Jeg kunne kysse hver en af jer. Mand og kvinde. Se ham hernede, hvor skøn han er. Ham kunne jeg godt kysse. Angst, jeg tror, du styr på ham! Hey, jeg har lavet 32 iterationer af den her tale. Det er ikke min skyld, han ikke følger den. Det er da fordi, du ikke har læst min iteration. Flyt dig, begær. Lad de voksne arbejde. Wow, der er godt nok meget plads herinde, hva'? Men hvad laver vi? Jamen, altså, uvidenhed. Ved du ikke det? Nej. Vi står lige midt i Trumps indsættelsestale. Ja. Bare rolig. Jeg har styr på det. I kalder mig jo ikke arrogance for ingenting. Jeg vågnede op i morgen, så mig selv i spejlet og sagde, wow, Donald. You are the American dream, baby. Jeg vil minde jer om, at jeg startede min karriere med et lille lån på $1 million, og nu er jeg en successful businessman. We will make America great again. Alt var bare meget bedre dengang. Arbejdsmarkedet sprudlede, økonomien boomede, og vi var et frit land. I dag, da de unge mennesker bare nogle dovne, fattige slængler. Jeg siger bare, less content and more procent. Det er virkelig sandt, det der? Nej, det var seriøst klamt sagt, det der. Hvem fuck er der lukket nostalgi ind? Jeg ved ikke, hvem der har lukket ham ind, men jeg skal da nok være personen, der lukker ham ud. Du er da godt nok en hissig lille en, hva'? Gem dog din energi til klimaks. Ej, jeg mener jo talens klimaks. Jeg bliver så vred, når jeg ser, hvad demokraterne har gjort ved vores land. Sleepy Joe og Kreml er resten af den klovnebus, de kalder et parti. Det må jeg sige. Nej, her hos the Trump administration, der har vi lanceret et nyt tiltag. Jeg har et koncept og en plan. Ej, hvor fedt, har vi en plan. Hvor har du god angst. Hvad? Ja, jeg havde en plan. Det var en ret solid plan. Jeg har brugt rigtig lang tid på den plan. Jeg tror, jeg brugte 4,5 år på den plan. Det var en virkelig god plan. Hvorfor er det, han ikke holder sig til planen? Hvorfor holder han sig ikke til planen? Hvorfor holder han sig ikke til planen? Wow, uvidenhed. Hvor er det bare sejt, du tør at tage kontrollen. Er det, hvad det her er? Jeg ved jo ikke, hvad jeg laver. Shit. De kigger alle sammen på os. Hvad fuck gør vi nu? Bare rolig. Vi winger den bare. Det kan da ikke være så svært. Hell yeah. Sidst vi winger den, der var vi også lige ved at købe Grønland. Og det var også lykkes, hvis ikke det var for den dumme danske kvinde. Klima. Jeg er så skide træt af det ord klima der. Altså, jeg mener, indeklimaet her, det er da meget fint, ikke? Ja. Nej, hvis vi skal se problemer, så skal vi kigge ud mod Østen. Jeg tænker Kina, bygge en større mur end Kina, udkonkurrere Kina, tæve Kina, smadre Kina, mindre Kina, mere klima. Vi ser lige klima 7 gange på 10 sekunder. Eller må gøre noget. Jeg tror, jeg har en idé. Ej, begær. Jeg ville ønske, jeg fik idéer præcis ligesom dig. Ej, misundelse, det tror jeg godt nok ikke, du har lyst til. Men gutter, hvad gør den her? Nej!